Hej, løve! Så blev det februar måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til løve, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månevideo, fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end din soltegn gør. Jeg vil også benytte mig af lejligheden til at sige tak til Energiernes Hus for det fantastiske arrangement, som de havde booket mig til i januar måned. Ved du ikke, hvad Energiernes Hus er, så vil jeg gå ind og tjekke dem ud inde på Facebook, fordi det er et hus, hvor alle, der er interesseret for alternativ behandling, kan komme. Det ligger på Djursland, og de har simpelthen bygget de her fantastiske nye lokaler. Så smut du forbi, hvis du er i nærheden. Det kan jeg virkelig anbefale. Jeg vil starte med at fortælle dig om, hvordan energierne er, hvordan din sindstemning er her i februar måned. Og du har fået kortet med svaner. Og vi taler jo om, at når farven hvid den optræder på tarotkort, så er der altså tale om noget, der er ægte. Der er tale om en helt ny begyndelse. Og for mange af jer, der handler det altså om en ny kærlighedsrelation. Men det kan altså også være noget andet, du kaster dit kærlighed på, et nyt projekt eller kærligheden til dig selv, som i den grad blomstrer. Du er ved at finde ud af dit eget værd. Du har sat dig selv i fokus. Og nu er du altså i gang med den her transformation, for du kan få balance i dine følelser igen. Vi har de mørke skyer, og de mørke skyer symboliserer mange tanker, tunge tanker. De her tunge tanker, de er på vej væk, de er på vej videre. Og nu kan man ligesom se, hvordan det begynder at lysne for dig. Vi har solen eller lyset ude i horisonten, som dengang den grad bryder igennem hele det her den her mur eller den her facade, som du har sat op for at passe på dig selv, men den behøver du ikke længere. Du behøver den ikke længere, fordi at du kender dit eget værd, du giver dig selv så meget omsorg og kærlighed her i februar måned. Så det er virkelig dig, der er i fokus. Det handler om udvikling. Og de fire bæger, som er det næste kort, handler om, at du tænker rigtig meget over, der er en ny situation, der er på banen her i februar måned. Og spekulationerne går på, er det noget, jeg skal kaste mig ud i, eller skal jeg blive der, hvor jeg er nu? Tør jeg at kaste mig ud i det? Bære handler om det, vi kan bære, rumme og containe. Det handler om vores følelser, det vi mærker, det vores krop fortæller os. Og du er lidt i tvivl. Du er lidt i tvivl. De her tre bære, der er i fokus, men du ser ikke den hånd, der bliver rakt ud til dig. Du ser ikke de muligheder, der ligger for døren er der, skulle jeg til at sige. Og jeg vil også sige, at du har en tendens til at være lidt en sortseer i starten af måneden. Når det så er sagt, så handler det altså i den grad om at åbne for dit hjerte. Vi har bærernes dronning. Bærernes dronning, hun er fuld af kærlighed. Hun er fyldt med omsorg, og hun forstår virkelig at nære sin sjæl med det, der er godt for hende. Så for nogen handler det simpelthen om, at du får ryddet op i dit indre. Du mærker efter, hvad der er bedst for dig at gøre. For andre handler det simpelthen om, at du måske har mødt din bærende dronning, den her søde, omsorgsfulde kvinde. Måske er du selv den her søde, omsorgsfulde kvinde, som har kastet din kærlighed på en anden person eller et projekt, hvor alting er
Så er der mange følelser her i februar måned, men det er positive følelser. Dronningen, hun står for altså alt det moderlige og alt det kærlige i os mennesker. Så det næste kort, du har fået, det er styrken. Så du er altså virkelig i galop her i februar måned. Du sætter dig selv op på den her piedestal, og du altså det er ligegyldigt, hvad du kaster dig ud i, så lykkes du med det. Altså, du er ligesom en drage, der spyder med ild. Du har så meget at gå på mod. Du er temperamentsfuld, men du er klar til den her nye begyndelse. Vi har også alle blomsterne, og blomster symboliserer den her udvikling, som du gennemgår. De mørke tanker ændrer sig til mere positive og konstruktive tanker, fordi du simpelthen har sat dig selv i fokus. Vi har lysets stråler, som lyser på kvinden ude på den her mark. Så der er altså også et stærkt bagland. Der er altså nogle mennesker i dit netværk, der i den grad er med til at hjælpe dig med at booste dig. Og det er altså med til at finde din indre styrke, der gør, at du tør at kaste ud i eventuelt kærligheden, og det er det, vi kommer til nu, fordi det næste kort, det er seks bærer. Seks bærer er et balanceret forhold. Det kan være et venskab, det kan være et partnerskab i forhold til en forretningsaftale, men det kan altså også være et parforhold. Det er et ligeligt forhold, hvor vi er i balance, hvor der bliver givet lige så meget, som der bliver taget. Der er ærlig og ægte kommunikation, og der er udvikling i den her relation. Vi har solen oppe i baggrunden, som kommer med glæde, harmoni og lykke. Så der er virkelig der er virkelig balance, når det handler om relationer til andre mennesker. Sidder du derude og er single, og har du stadig ikke mødt dit livs udkårende, så hold øjnene åbne, fordi der er gode muligheder her i februar måned. Er du forretningsejer, så er der virkelig vækst på tapetet, og det er et rigtig godt tidspunkt at indgå aftaler med andre forretningspartnere, fordi du har fået de seks bærer. Det vil være forskelligt for jer alle sammen, hvordan energierne ligger. Mærk efter, hvad der føles rigtigt for dig. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er Mønternes S handler om den her nye start, den her nye udvikling. Og mønter er jo vores helbred, det er en arbejdsrelation, det er vores arbejde, men i det her tilfælde, jeg ser det altså mere i forhold til den her relation, at hvis du åbner op og tager imod det her partnerskab, uanset om det er kærlighed, eller arbejdsmæssigt, eller venskabeligt, så er der vækst på vej, så åbner det op for nye projekter, nye muligheder. Og vi har altså også de her tre lys, og lyset baner altså os vej. Det hjælper os med at se, når det er mørkt. Så der er virkelig noget med noget samarbejde, der er virkelig noget med nogle partnerskaber, der er i fokus i den her måned. Og så har vi altså den her gryde med hvad hedder det, med trylledrikken. Og ned fra himlen kommer den her krone. Så der er altså noget, du virkelig sejrer med her i februar måned. Det, du kaster din energi på, det bliver altså til guld og diamanter, skulle jeg til at sige. Så det er simpelthen bare at fortsætte i den dur, du er i gang med, fordi der er virkelig vækst på tapetet til løven her i februar måned. Det allersidste kort, jeg har trukket til dig, kære løve, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på her i februar måned. Og du har fået en citrin. Unødvendige bekymringer. Giv slip på den byrde, det er at have bekymringer. Ved at give dem til universet og få healing og løsninger.
Er du bekymret over nogle ting? Er der nogle ting, du ikke forstår? Send det ud i universet, det vil i den grad hjælpe dig med at finde svaret. Det var budskabet til løven her for februar måned. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min video, og du kan tro, det betyder alverden for mig. Smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning, og ellers så ses vi igen i marts måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej hej!